Der kan være flere grunde til, at du skal slagte en høne eller hane. Måske skal de i suppegryden, måske er de syge, eller også har du en helt tredje grund, ligesom her på Naturcenter Vestamager. Grunden til, at vi skal slagte den her hane, fordi at på Naturcenteret her har 4 høns, 5 høns og 2 haner. Det er sådan, at vores 2 haner, de slås rigtig meget. Og den, som vi slagter, det er faktisk den, som er den underkudede hane, den, som hele tiden får tæsk af den anden. Inden du går i gang, er der flere ting, der er vigtige at forberede. Så er det selvfølgelig vigtigt at være klar med at have en god økse, som er skarp. Og så er det selvfølgelig også vigtigt at have fundet ud af præcist, hvilke høns eller haner det er, du ligesom vælger at slagte. En god idé kan jo være at fange hønen om aftenen, når den sidder og sover. Fordi der kan man rigtig komme til at tage den, og så kan man putte den ind i hønsegården eller hønsehuset, og så kan den være derinde til det tidspunkt, man ligesom slagter den på. Det er altid en god idé at gå lidt væk fra hønsegården, så de andre høns ikke kigger på. At gå om bag ved en garage eller et sted, hvor de andre høns ligesom ikke bliver stresset. Jeg er bevidst om, at det sted, du gør det, der må godt komme blod på græsset, eller du skal holde den væk fra dig selv, så det ikke sprøjter så meget. Du kan også tage en spand, som du kan stikke hovedet ned i, umiddelbart efter du har hugget hovedet af den. Det er sådan, når man skal slagte en høne eller en hane, så skal man faktisk have den bedøvet, inden at man hugger hovedet af den. Det står simpelthen i dyreværnsloven. Og måden man kan gøre det på, altså det er ved at tage for eksempel sådan en pind her, en kraftig, stor pind, og give den et gok i hovedet, så den faktisk besvimer. Fordi at så kan man hugge hovedet af bagefter. Den måde, som jeg bedst kan lide at gøre det på, det er faktisk ved at tage selve hønen, og så slå dens hoved ned i kanten af huggeblokken hernede. Og det er fordi, at jeg synes, at så er jeg mere sikker på, at jeg rammer bedre. Jeg synes tit, at hønen kan godt bevæge nakken eller hovedet, når jeg slår om den her, så kan jeg godt risikere at ramme ved siden af. Det vigtige, når man slagter i hane, det er, at man er relativt rolig, og at man gør det hurtigt. Det skal sådan set overstås hurtigt for hanens skyld, og det er godt, at man ikke, har stresset hanen eller hønsene unødvendigt, inden man gør det. Nu vil jeg tage min hane her, og så vil jeg gå kodet ned i træstuben, sådan så den besvimer. Når den er besvimet, så lægger jeg den på huggeblokken og hugger hovedet over med min økse. Og så kan jeg se, nu sprøjter den med blod. Den er død nu, den sprøjter stadigvæk, eller den spræller sig rigtig meget, sådan en hane her. Alle har vist sikkert hørt, at en høne, den kan løbe rundt uden hoved, og det er sådan set også rigtigt. Det er simpelthen fordi, at den har rigtig mange nerver i sig, som lige spræller her de første 1 minut, måske. Og det er derfor, det er smart at have sådan en spand her klar, fordi når den spræller, så kommer der altså også blod ud til alle sider. Og for ligesom at kunne styre det, så putter vi lige hovedet ned i spanden her. Jeg kunne sådan set også, jeg er næsten sikker på, at hvis jeg slipper den nu her, så kan det være, at den lige spræller lidt mere. Så derfor så plejer jeg tit at simpelthen putte den ned i spanden, og så vende spanden på hovedet. Så kan I høre nu, hvordan den spræller ned under spanden. Når hønen, eller i det her tilfælde hanen, er død, er der kun tilbage at plukke den, hvis den skal spises, eller smide den ud, hvis den var syg.